Hvis det er sådan, at vi skal overtage verdensherredømmet og det tyske YouTube, så tror jeg, det er vigtigt, at vi bliver lidt tyskificeret. Ja, og i Danmark, der snakker vi sådan lidt slang. Vi har nogle engelske udtryk. Men her i Berlin, der har de altså deres helt eget sprog. Jeg ved ikke, om de snakker, som vi gør. Nej. Det er det, vi skal finde ud af i dag. Ja, og derfor så har vi fundet en allieret, og det er Jakob, som skal lære os lidt omkring, hvordan vi interagerer med tysker. Lige præcis, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Ja, sammen her. Christian og jeg har begge haft tysk i folkeskolen, men vi har aldrig rigtig brugt det til noget. Men det er jo kæmpestort marked hernede. Derfor er Space Center til Berlin for at se, hvem af os, der er størst potentiale til et tysk takeover. Vi skal til Berlin! Aber doch, for selvom Jakob han startede i Berlin som praktikant på et museum, så er han altså hver dag nede i Lyon. For Jakob han er nemlig rektor på et skandinavisk-tysk skole, så han må altså vide alt om forskellene mellem vores broderfolk og deres. Mit yndlingsord på tysk er überfordert. Det er en elev eller en medarbejder, som har alt for mange opgaver, som overhovedet ikke ved, hvordan han skal nå at løse dem alle sammen. Hej Jakob. Hej. Velkommen til Berlin. Tak skal du jo, have. Tak. Vi skal jo have lidt om sprog i dag, Jakob. Har du nogle gode råd til os, når vi skal ud og snakke med nogen? Høflighed er jo en vigtig ting i Tyskland. Især unge mennesker som jer skal passe på, hvis man taler med ældre mennesker. Så skal man huske at sige de, eller naturligvis sige. Tyskland er jo et meget, meget stort land. Og det vil sige, at der er noget, der er fedt i Berlin. Det er måske ikke lige så fedt i München, eller hvis du bor i Schmalkalden. Ja, det er et meget lille sted. I skal jo lære tysk, og jeg har taget en udfordring med til jer. I den her skønne Tiroler-hat, som jeg har taget med til jer, der ligger der fire sætninger. Jeg tror heller lige, at man tager den ned. Ja. Udfordringen går ud på, at I trækker hver to sætninger. I skal lære at sige dem selvfølgelig, og så skal I gøre det, der står på sætningen, sammen med en person, der går forbi. Den, der kan læse sætningen bedst, leverer den til den forbipasserende og gør det, der står på sætningen, selvfølgelig på tysk, bedst vinder. Okay. Så er vi klar til at lægge los. Hvem vil starte? Det skal Julie. Ja. Det skal du. Damerne først, jo. Damerne først. Tak. Ich wäre gern ein deutscher YouTuber. Könnten Sie mir drei coole deutschen Slangwörter benennen? Sehr gut. Yes. Er du med på, hvad det handler om? Jeg vil gerne være en tysk YouTuber. Sådan. Kan de lære mig tre cool tyske slangord? Lige præcis. Los! Ja, okay. Kom herover. Han undgår os. Hallo. Okay, ich war gern ein deutscher YouTuber. Könnten Sie mir drei coole deutsche Slangwörter benennen? Schnuckel. Schnuckel. Genau, Schnuckel. Schnuckel. Schnucki. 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 Alter. Zu zwei. Alter. Digger. Digger. Okay. War der neueren? Rigtig neuer. Ja, det kan jeg forsøge. Er du nervøs? Ja, meget. Du vælger selv. Jeg tager den her. Den er virkelig lang, den her. Ich mögte ein deutsche YouTuber-verden. Könnten Sie mir 15 Sekunden meines Video ins Deutsch übersetzen, dass ich es neu vertonen kann? Vertonen kann. Jeg vil gerne være en tysk YouTuber. Kan de oversætte 15 sekunder af min video til tysk? Ja! Okay, det tror jeg godt, jeg kan. Nu skal du vælge en video. Jeg tager den her, hvor mig og min lillebror, vi slår hinanden. Bist du bereit? Ja. Los! Herhen, de gutter her. Entschuldigung. Na. Pit. Entschuldigung. Entschuldigung, Sie. Ich möchte ein deutscher YouTuber werden. Könnten Sie mir 15 Sekunden meines Video ins Deutschen übersetzen? Dankeschön. I'll translate. Yeah, okay. He always got the Wille bekommen. That was a result that I hit him a lot. Can you translate that? Als ich noch ein kleines Kind. Whoa. Should I write? Yeah. Thank you so much. Seinen Willen. You hit him? Yeah, just for fun, you know. Okay. So, don't worry. Vielen Dank. Come. Have a nice day. Jeg sveder helt vildt nu. Man kan ikke se på dig, du har nøje. Det havde jeg. Men nu er du klar til at dubbe din film til YouTube, ja. Så er den klar til Tyskland. Nu er det, vi snakkede om før. Mega fedt. Så kan jeg lige reach out. International. Okay, er du klar? Jeg er så ready. 3, 2, 1, los. Als ich noch ein kleiner Junge war, haben wir einen Bruder und ich war uns ihr gestritten. Wenn er nicht seinen Willen bekam, habe ich ihn geschlagen. Super! Okay, helt sikkert. Eksamen går videre. Der er en, der er let, og der er en, der er svær. Okay, vi satte på den lidt, ikke? Så jeg synes, jeg fik det svært. Ja, det synes jeg faktisk også, du gjorde. Oh, okay. Ich soll deutsch werden. Können Sie mir den Refrain der deutschen National... Ah, skal jeg synge den national... Kun om til. Jeg håber bare ikke, det der det var den nemme af den. Vil jeg lige hilse og sige.
Så jeg skal have dem til at hjælpe mig med melodien og... Med melodien og med udtalen og det hele. Okay. Er du klar? Los geht's! Ja, så okay. Los. Jeg har der tekst for der nationalbillet. Ja. Kan du ikke lide der... Melodi! Heiligkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland. Danach lasst uns alle streben brüderlich mit Herz und Hand. Das war großartig. Vielen Dank. Nu bliver det interessant. Haps. Jeg håber, det her det er den nemme. Ich soll mir deutsche Effizienz aneignen. Es ist effizienter, wenn nur ein Mann von uns laufen muss. Darf ich sie die nächsten 50 Meter tragen? Ja, et eller andet med, jeg skal gå 50 meter. Nej, du skal ikke gå. Du skal bære. Bære? Nej, skal jeg bære en? Nu skal man til at være kropslig kontakt. Det bliver lidt nøjeren, men jeg er frisk på det. Kom, lad os gå den her vej. Jeg tror, vi går længere den her vej nedad. Jeg bliver også nødt til at sådan tænke på, hvad jeg lige kan bære. Entschuldigung, siger. Der fik sig de next 10 50 meter trakken. Ja. Det er okay? Okay, danke schön. Up this. Way! Okay. Danke schön. Danke schön. Have a nice day. Thank you so much. Den dame, den herre, nu er vi kommet så langt, at vi skal have kåret en vinder af udfordringen. Og det handler selvfølgelig om, hvem der kan lave den bedste tyske takeover på YouTube. Den, der har vist det største potentiale inden for tysk, det er sgu dig. Du lærer dig at sige genau, du lærer dig at bruge dine strums. Så den store Club Marte hipster, tusind tak for det. Tak. Jeg er ikke sur. Stort tillykke, og tak fordi I gad dig med. Ja. Tak. En god. Den kan du ikke lide. Ja, yeah, tak for i dag. Er klar? Berlin er altså det perfekte sted til en tysk takeover, og hvis du også har lyst til at komme hertil, så har du altså mulighed for det. Du skal bare gå ind på erdutiltysk.dk, og så kan du vinde en tur med din klasse til Berlin. Skål og tjøs og brus. Brus, hedder det. Lige præcis. Skål. Der brus det ikke over. Godt.